I denne video, der vil jeg fortælle jer lidt om radioaktivt henfald, gamma-henfald, halveringstid, og så vil jeg vise jer en af de forsøg, I skal lave på weekenden, der handler om netop de her ting. Når vi snakker om henfald, så er det, når vi kigger på et radioaktivt materiale, der henfalder til et materiale til et andet. I den ene video har jeg talt om, at der er 3 forskellige typer. Der er 2, der er partikelhenfald, og så er der 2, der er, hvor vi kigger på EM-stråling i stedet for. I det her specifikke forsøg, der skal vi arbejde med den her EM-stråling, som er gammastråling. Det vi specifikt kigger på, det er når vi har en exciteret bariumkerne, der er markeret ved den her stjerne. Det betyder, at den her kerne indeholder mere energi, end den faktisk kan indeholde. Det der så sker med den er, at den udsætter den her energi, og det gør den som en foton, der indeholder meget energi. Det her det er gammastråling, og hvis I kigger på jeres EM-strålingsspektrum, så er det den strålingstype, der ligger nede med kortest bølgelængde, højest frekvens og derfor højest energi. Gammastråling det er relativt usundt for menneskekroppen, fordi det er så højt, indeholder så meget energi, og det kan derfor gøre skade på vores DNA og vores organer. Når vi kigger på henfald, så den ting, vi er interesseret i, det er blandt andet halveringstiden og henfaldskonstanten. Henfald, det er noget, der sker med en chance, så jeg ved ikke, at hvis jeg har en partikel, så kan jeg ikke sige præcis, hvornår og hvordan den henfalder. Men jeg kan sige, at der er en chance for, at når jeg kigger på mængden af partikler inden for et bestemt tidsrum, så kan jeg sige, at inden for så mange år er halvdelen henfaldet. Og det er den måde, vi kigger på radioaktivt henfald, at vi kigger på halveringstiden og henfaldskonstanten. Den formel, der står her, det er en ligning, det er den, der beskriver, hvor mange kerner, der er tilbage efter en bestemt tid. Så det er antallet af kerner som funktion af tiden, som indeholder det her K, der er vores henfaldskonstant. Henfaldskonstanten, det er en størrelse, der beskriver, hvordan et stof henfalder, og indholdet i den er vores halveringstid. Halveringstiden for et stof, det er den tid, der skal gå, før halvdelen af alle vores kerner er henfaldet til et nyt materiale. Så hvis jeg har 1000 kerner med en halveringstid på 5 minutter, så efter 5 minutter er der 500 kerner tilbage, efter 5 minutter mere er der 250 kerner tilbage, efter 5 minutter mere er der 125 kerner tilbage, og sådan bliver det ved, indtil at der ikke er flere kerner, der kan henfalde. Det her det er bare et statistisk sammenhæng. Strengt talt kunne vi godt have, at der overhovedet ikke henfalder nogen kerner, eller at alle kerner henfalder. Det er dog bare usandsynligt, at det her det kommer til at ske. Til weekenden, der skal vi undersøge den her henfaldskonstant og halveringstid for netop det her stof barium. Måden vi gør det på, er at vi skal lave et forsøg, hvor vi måler det her radioaktive henfald. Det gør vi ved hjælp af Log Pro, en Geiger-tæller, jeres computer, og så en radioaktiv kilde. Når vi arbejder med radioaktive kilder i laboratoriet, så er der nogle øgede sikkerhedskrav. Det er blandt andet strengt forbudt at spise og drikke i lokalet. Det er strengt forbudt at røre sig i ansigtet. Det er strengt forbudt at tage make-up på. Og grunden til det er, at radioaktiv stråling er sundhedsskadelig. De kilder, vi arbejder med, er ikke super farlige, men det er stadigvæk vigtigt, at man er forsigtig og respekterer, at stråling er farligt. Derfor er det også et forsøg, hvor jeg kommer til at udføre nogle af tingene, fordi at I ikke må udføre det selv. Og jeg tager handsker på,
fordi at jeg ikke har lyst til at udsætte mig selv for mere stråling end nødvendigt. Hvis jeg kan finde ud af at tage handsker på. Her holder jeg en radioaktiv kilde, som indeholder et materiale, der henfalder til gamma-radioaktivt barium. Det er den her barium, jeg gerne vil have ud og måle på. Og det gør jeg ved, at jeg skyller den igennem med en væske, der trækker barium med ud. Når jeg kører det her udtræksvæske gennem den her radioaktive kilde, så kommer der en væske ud, der indeholder radioaktivt materiale. Den her væske, den er ret sundhedsskadelig. Den er derfor strengt forbudt at indtage. Den er strengt forbudt at pjatte rundt med. Og når den kommer på, så begynder den at henfalde stort set med det samme. Og det kan vi måle via Logger Pro, og den her måler. Så når jeg kører væsken igennem, så trykker jeg på opsamle data, og så skulle vi gerne se en graf, der afspejler det her henfald. Yes. Så nu placerer jeg det radioaktive materiale under min Geiger-tæller, og jeg trykker på opsamle data. Det vi ser med den her røde streg, det er antallet af radioaktive kilder, der henfalder, og dem måler Geiger-tælleren så. Nu har vi lige de første på data, fordi jeg ikke havde fået sænket min tæller kort nok ned, inden at jeg begyndte målingen. De er lidt høje. Men derudover, så skulle vi gerne begynde at se, at når der går tid nok, så skulle kurven gerne aftage. Hvis vi lige lader den her stå og køre lidt, så kan vi lige gå op til tavlen igen. For det vi gerne vil undersøge her, er at vi gerne vil lave en eksponentiel regression, hvor vi undersøger det her sammenhæng, og det er derfor, at den her værdi k, vi gerne vil finde en værdi for. Det er derfor, at vi undersøger sammenhængen mellem antallet af kerner til tiden t. Hvis vi går tilbage og kigger på grafen nu, så kan vi se, at vi nu har en funktion, der er nogenlunde nedadgående, men hvor der er nogle forskellige svingninger, som er mængden af henfaldende kerner. Og som jeg sagde i videoen, så er det her henfald noget, der sker med en vis sandsynlighed. Og derfor kan vi heller ikke med sikkerhed vide præcis, hvordan grafen ser ud. Det eneste jeg ved er, at når der går længe nok, så vil alle kerner være henfaldet, og jeg har med god statistisk sandsynlighed en graf, der er eksponentielt aftagende. Hvis vi bliver ved med at lade den køre lidt tid, så begynder vi at se den her form. Og det her er noget, I selv skal undersøge. Og vi lader lige funktionen køre lidt tid endnu.
Så når vi har kørt her, så måden vi undersøger dataen på, er, at vi skal vælge regressionsværktøjer herover. Så det er den, der hedder kurvetilpasning, hvor vi så skal have, at det er en eksponentiel funktion. Hvor vi så ud fra den aflæser vores data. Der ligger også en vejledning til forsøget, hvor der står præcis, hvad jeg skal klikke på inde i opgaven. Hvor det, vi skal være opmærksom på her, er det her henfald, og hvordan det opfører sig. Jeg håber, den her video den gav jer lidt indblik i det her, når vi ser på henfald, og vi ser på halveringstid. Jeg håber også lige, det satte lidt ramme for nogle af de forsøg, vi skal lave på weekenden.